Velkommen til 11. januar kl. 11. Skål. Jeg er tilbage på Frederiksberg. Nogle af jer har måske været med på vores cirkler, som jeg har lavet fra mit tempel ved Vesterhavet. Nu er jeg tilbage på Frederiksberg, så jeg har taget jer med ind i... Hej Mette, jeg har taget jer med ind i mit soveværelse, og jeg giver jer lige et øjeblik til at finde mig. Det er bare noget, jeg siger, fordi jeg godt lige vil have en så kaffe. Så velkommen til, og vi er 111 på nu. 112. Og det er dejligt at se, for da de her cirkler startede omkring nytår, så opgraderede jeg min Zoom til at have plads til 500. Øhm, der er knap 700, der har tilmeldt sig Fountains of Light med de her cirkler. Og nu er det sådan noget 6. gang, vi mødes, og hvis du er med første gang, så er det bare ligesom det skal være, og sin helt egen ting i dag. Men det er 6. gang, vi mødes, og det er første gang, vi rent faktisk er over 100 live. Så det er jeg glad for. Jeg har fået noget for pengene ved at opgradere min Zoom. Og så er der 120 på. Og det her nævner jeg, fordi at der er en ting i det her til os alle sammen, som kan være et bidrag at se på. Der er måske 250 af de mennesker, der har meldt sig til Fountains of Light, som er gratis cirkler i januar. Der er ikke gået ind i Facebook-gruppen, hvor replays bliver uploadet, og som ikke har vist deres tilstedeværelse. 250 ud af 700. Øhm, og det kan der jo være alle mulige grunde til. Og så er der også en masse ud af dem, der så er ligesom gået ind og trådt ind her, der træder ind og ud, og ikke helt kan finde ud af, om de vil dedikere sig eller ej. Og det er en af de største overvejelser, jeg altid har i forhold til at gøre for noget gratis. Fordi at jeg bruger virkelig meget energi på at gøre de her ting. Jeg har kun ét sted at levere fra. Så der er ikke forskel på mig, om du har betalt 0 kroner, eller om du har betalt 80.000 for at tage et forløb med mig. Så der er ikke nogen forskel fra det sted at transmittere fra. Øhm, og jeg holder af at have mennesker omkring mig, som rent faktisk er dedikeret til at være der. Og vi har alle sammen sådan en indre gratis Duracell-kanin, der bare trykker på alt, hvad der er gratis, gratis, gratis. Og det er også derfor, jeg er simpelthen så taknemmelig for jer, der har delt. Og jeg har også været tydelig omkring, at hvis du har lyst til at dele det her, så del nogle ord om, hvad det rører i dig. Fordi at jeg er ikke interesseret i at kalde flere ind, der bare klikker køb, fordi det er gratis. Og det er ikke ment som brok eller en skideballe. Det er i virkeligheden ment som noget, vi alle sammen kan tage til efterretning. Hvad er det egentlig, jeg vælger at bruge mit fokus på? Hvad er det i virkeligheden, jeg dedikerer mig til? Hvor er det, jeg dukker op i mit liv? For dybest set er det, hvor dukker jeg op for mig selv? Og hvorfra dukker jeg op for mig selv? Så tag det, hvis du kan bruge det. Jeg bruger ofte det her spørgsmål selv i forhold til de ting, som jeg deltager i. Øh, både af ting, der ikke koster noget, og af ting, der koster rigtig mange penge. At de her ting gør jo ikke noget i sig selv. Så hvor dukker jeg op til det fra? Og en del af noget af det, jeg opdagede omkring mig selv, det var, at jeg kom altid sidelæns ind i sidste øjeblik, og så loggede jeg på 3 minutter for sent, og jeg sad oven i vasketøjet fra i går, og jeg havde ikke lige tænkt på at tænde et lys, eller
lave en kop kaffe. Og så kunne jeg godt få lidt dårlig samvittighed over for underviseren, indtil det gik op for mig, at det her har ikke noget med underviseren at gøre. Det her, Maria, er det sted, du vælger at dukke op fra for dig selv. Det er dig selv. Hvorfor er du ikke vigtigere? Hvorfor er du ikke vigtigere? Det her, du har besluttet dig for at investere i, og med så ikke andet din tid. Hvorfor er det ikke vigtigere for dig at dukke op fra et sted, hvor det her, det er dit hellige rum? Det her, det er tid til dig. Det her, det er tid til at lade dig flytte med. Det er tid til at lade dig inspirere fra. Der er gaver til dig her. Hvad fuck er det, der gør, at du altid kommer 5 minutter for sent, og ligner jeg ved ikke hvad, og ikke har styr på en skid, og træk lige vejret? Og hvor mange andre steder gør jeg det i mit liv? Hvor mange andre steder gør jeg det i mit liv? Vi har holdt 5 cirkler nu, og hvis du er med for første gang, så modtag den energi, der ligger til dig her, i alt det, der er til dig her, uden at tænke, så er jeg gået glip af noget. Rigtig mange af jer har været med mig, enten live eller replay, på de her cirkler, og I ved, hvor fucking vildt det er, det der foregår i det her felt. Og i dag, jeg har ikke måske talt så meget bare fra mig i de her cirkler, fordi de har handlet om, at I kunne række hånden op, I kunne stille jer foran mig, og I kunne blive set. Og det er et sted, hvor jeg ser. Og så har jeg selvfølgelig leveret noget for mig, fordi at det gør jeg jo, når jeg så ser. Men i dag, der kommer jeg til at tage mikrofonen. Så den her transmission i dag er en særtransmission, og det kan godt være, at der bliver plads til spørgsmål, hvis der er energi på det. Jeg går rigtig meget med energien. Øhm, og jeg har ikke en plan for, hvad jeg skal dele, men det var bare meget præsent for mig, at der er noget, der gerne vil deles. Og så kan jeg kan godt lide at gå til kernen. Og når jeg kigger på mit virke, når jeg kigger på mit spirituelle virke, så har det også været en rejse ind til den kerne, jeg står i dag, som om 3 år er en endnu mere sindssyg kerne. Og noget af det, som jeg kan se, er skal, og at jeg kan se, at der sker, og som er en af grundene til, at så mange mennesker er på røven over, hvor meget det har bevæget ind i deres energi, ind i deres bevidsthed, bare at sidde og være tilskuer til de mennesker, der har stillet sig frem. En af grundene til det er, at jeg transmitterer fra et sted, som sætter bølger i gang. Så jeg transmitterer fra et sted, som sætter bølger i gang. Så hvis vi ser rummet som en energi, så er der ligesom et epicenter, hvor der er en, der stiller sig foran mig, og ligesom sammen med mig aktiverer den bølge, der bliver sat i gang. Og så kører bølgen, og det er den, der kører igennem hele feltet. Og jeg kan se, når jeg laver en-til-en sessioner, og tak fordi der er virkelig mange, der også har skrevet til mig om en-til-en sessioner. Det er noget, jeg laver meget sjældent, og det er ikke noget, jeg laver for tiden. Øhm,
fordi det er ikke der, jeg bliver trukket hen. Jeg bliver trukket primært til at lave de her rum, hvor de her bølger kan få lov til at vaske igennem rigtig mange mennesker. Altså vi taler rigtig mange mennesker, også mange flere mennesker, end vi er samlet her. Og jeg kan se, når jeg så laver en-til-en sessioner, eller laver ting for få, så skal jeg være sindssygt opmærksom på, nogle gange kan jeg få sådan en reaktion, som om man nærmest bliver lidt forgiftet bagefter. Fordi at jeg har startet så stor en bølge, som der ikke var nogen menneskelige aftager til at hjælpe med at bevæge ud og videre, at jeg skal være opmærksom på, at alt det overskud, som der ligesom er sat i værk, ikke lander tilbage i mit eget ansigt. Det er bare for at prøve at sige det på menneskesprog, og træk lige vejret. Træk lige vejret, og tillad dig selv at lande dybere ind i det her rum, uden at behøve at forstå kognitivt særlig meget af, hvad det er, at jeg siger. Jeg har lige, vi har et møde tilbage. Jeg har lige haft en Trailblazer forretningsmastermind for 6 kvinder, som har været det vildeste pis. Øhm, det var sådan en, jeg hævde op af hatten på en inspiration. Det kostede 14.000. Og så var der 8 møder for de her 6. Og det første, der skete, det var, at en af deltagerne, Annette, som er præst, og som var på mit 8-8 retreat i august, hun meldte sig til, uden at have noget at spørge om. Hun havde ikke noget at spørge om på nogen af møderne. Hun meldte sig til for at være i rummet. Altså, så det er rigtig tit, det I vælger at gøre, det I siger til mig, der giver mig dybere erkendelser af, hvad der i virkeligheden er at hente i det rum, som ingen af os har ord for. Øhm, den her mastermind, den kommer til fuldendelse nu. Den blev udsolgt på 1,5 døgn, og jeg har elsket at lave det, og jeg laver ikke en ny, fordi jeg kan mærke, at jeg bliver kaldet større steder hen. Jeg bliver kaldet til, at hvis jeg skal lave noget igen på den her måde, så kan det godt være, at jeg laver noget for 6, der står i midten, som bliver faciliteret af mig på den her måde, men der skal være mange flere mennesker i rummet. Der skal være mange flere aftager af energien. Der skal være mange flere med, som det her kan vaske igennem. Så når den form lander, så melder jeg noget ud. Og det er rigtig meget sådan, jeg fungerer. En stor del af mit kald er at sortere alt det fra, som jeg godt kunne lave, men som ikke er det ypperste, jeg kan lave. Og sådan fungerer andre ikke, eller har ikke det kald på den måde, men det har jeg. Noget af det, jeg også kan se, når jeg kigger ud på os, der er her for at lede lys ud på jorden. Jeg er jo sindssygt nysgerrig på, hvad det er, der sker, der gør, at vi går i stå. Hvad det er, der sker, der gør, at vi fjerner os fra vores sjæl. Hvad det er, der sker, der gør, at vi ikke kan høre, hvad vores sjæl siger. Og det jeg blandt andet har adgang til, og som jeg ikke taler særlig meget om, fordi at jeg ved ikke hvorfor. Altså, måske fordi det er så stort, som det er, og fordi at det har været forbeholdt nogle af de her hellige rum, jeg har holdt for at få. Blandt andet nogle af de retreats, jeg har holdt, særligt det sidste 888 retreat, som jeg også bare mærkede, at jeg skulle kalde ind til, uden at vide, hvad det var, jeg skulle. Og så viser stjernen Sirius sig for mig og guider mig i 2 dage. Og det, jeg får lov at se, er, hvor de her 6 kvinder har kottet forbindelsen til deres sjæl. Jeg får lov at se, hvor den hænger i laser, hvor den er delvis etableret, og en af dem havde sådan en sidelens
ting ind her, som kørte sit eget cirkus, men resten af kroppen var afkoblet for den forbindelse. Øhm, og så gik jeg i gang med at genetablere den her forbindelse øhm, til sjæl, eller til Gud, eller til hvad vi end forstår det som. Jeg bruger tit ordet Gud, fordi det for mig har matcher mest med den frekvens, jeg kan mærke, uden at det på nogen måde er religiøst tænkt eller ment. Og det, der blandt andet skete på det retreat, det var, at de ting, de kvinder delte den første dag, med de udfordringer, de stod i, det var det, der var svært, det, der var, som vi jo gør, ligesom ikke var præsent på dag to. Altså, og det landede bare så dybt i mig, hvor meget at de øjne, vi ser ud af, hvor meget det filter, vi ser vores liv igennem, er direkte relateret til kvaliteten af vores forbindelse til vores Gud selv. At jo mere vi har fjernet os fra den, jo mere at den ikke er stærk i vores liv, jo svagere står vi, kan man sige. Jo mere er vi i vores følelsesvold, jo mere er vi i vores hoveds vold, jo mere går vi i udveksling med de såkaldte problemer, vi har. Alle problemer har en eller anden frekvens. Som regel er den ikke særlig høj. Ubevidst går vi i gang med at løse problemer i vores liv fra den samme frekvens, som de eksisterer på. Og vi kan ikke løse noget for den frekvens. Hvis det her problem er en lort, så kan vi i energien trække den længere. Altså det er, hvad vi kan på den frekvens. Så en stor del af det, jeg gør, også selvom at jeg ikke siger til jer, at jeg gør det, det er, at jeg holder felt på en Guds frekvens i alt, hvad jeg gør. Og det er også noget af det, jeg lærer dem, der er med mig i House of Queens, som er det sted, du kan føles med mig et helt år. Fordi de har jo de samme udfordringer og de samme problemer og den samme frygt og den samme tvivl som resten af verdens befolkning. Men de oplever i deres krop, hvad der sker, når de dealer med det fra et sted, hvor de har strakt sig op i deres gudsfrekvens. Forestil dig sådan et net, et helt vildt stærkt net af lys, der strækker, altså der bare strækker alt det i dig, som resonerer med det, og som i virkeligheden er sandheden om, hvem du er, som strækker den del af dig op i et net, så du derfra kan relatere dig til de ting, der sker i dit liv. Selvom det er de samme ting, der sker, så vil du relatere dig til det fra et andet sted. Det første sted, vi kapper vores egen forbindelse til det her sted, er, når vi har det svært. Når hovedet kører, når følelserne kører, når gamle traumer popper op. Og vi har de her cirkler ret ofte i House of Queens. Vi havde en forleden dag, jeg kan ikke huske dagene fra hinanden, men det er nogle dage siden, vi har set hinanden, fordi jeg både har haft House of Queens, og jeg har haft min Trailblazer Mastermind. Men når jeg hører, der kan folk også række hånden op, når jeg hører, hvad de siger, så sidder jeg og mærker, hvor er hun henne i sig selv. Eller han, der er også en mand med. Selvom det hedder House of Queens, det han bare skulle med, det han kunne mærke energien. Han går med op i energi end i navne. Så jeg er meget med, altså mit fokus er på, hvordan får vi knappet dig ind i det sted, du hører til, i stedet for, hvordan får vi løst det her problem. Fordi at når du bliver knappet ind i det sted, du hører til, så anskuer du det her fra et andet sted.
hvor du ikke identificerer dig med det. At være leder af lys i den her verden kræver, at vi identificerer os med vores Gud selv. Identificerer os med det sted, som lyset kommer fra. Vi identificerer os selv med det sted, som lyset strømmer fra. Vi kan ikke være ledere af lys, mens vi identificerer os med vores fortid, eller med vores forestillingsevne, eller med vores problemer, eller med vores familie, eller med vores ægtefælle. Mm. Jeg kommer nogle gange i tanke om, der også er en chat, så okay, giv mig lidt øjeblik og træk vejret. Og bare hele tiden, mens du er i det her rum, bare sæt intentionen på at modtage alt, hvad der er til dig her. Øhm, Også ting, som du ikke lige fanger med dit hoved. Også ting, som slet ikke er ment til dit hoved. Og forestil dig, at din hjerne ligger og vugger lidt hernede i niveau med ørerne. Du kan også lægge den lidt i blød i mælk, og lad din bevidsthed synke længere ned i kroppen, og træk vejret. Jeg blev 50 den 28. december, og udover at jeg fik inspiration sådan her til at skabe de her Fountains of Light cirkler, som så skulle starte 2 dage efter, øhm, så sad jeg i stillhed, og jeg vidste, at jeg havde fornemmelsen af, at jeg også skulle lave de her cirkler, fordi at jeg ville, at det ligesom var en ledetråd til mig selv om, hvad jeg skal nu, hvordan jeg bedst ligesom kan bidrage nu. Og jeg lavede et Facebook-opslag, og der kom de første 250 tilmeldinger på et fucking Facebook-opslag. Øhm, og jeg troede først, der var én cirkel, men så var der 4. Og nu er det sådan en motor, der kører, fordi jeg lavede et tilbud inde i gruppen om, at hver gang der er 30, der har lyst til at dele, fordi det batter for dem at være der, så laver jeg en ny gratis cirkel. øhm, som der har været en af, og nu er der i dag, og der er også en på onsdag i næste uge, og en syvende under opsejling, og det er jo også bare den vildeste bølge inde i mig. Altså, det er den vildeste bølge inde i mig, at lave noget, der er så intensivt, øhm, og som I er bare med på, og som rykker så meget, at I også har lyst til at dele det for at få endnu mere, i stedet for at tænke, nå, nu skal nok hende der. Så det rører mig, og jeg ser hele tiden det her epicenter i midten, der bølger ud til alle, og jeg ser flere komme til. Øhm, okay, det næste, jeg skal sige noget om, det er det der med at gå med sin sjæl og gå med sin intuition. Fordi det, jeg også kan se, når jeg ser,
Det er, at intuitionsarbejde rigtig tit starter med, at vi får en idé, eller vi skal tjene nogle penge, eller et eller andet. Det starter rigtig tit i tankerne, og det kan være, at det er en dejlig idé, føles godt i kroppen, og så vil vi gerne tage kontakt til det her gudsfelt for at få vejledning til, hvordan vi kan bringe det her ud i verden. Så vi ringer ligesom til Gud. Jeg har skabt soulwalk til at gøre det igennem kroppen, men I har alle sammen jeres egen praksis med at sidde i stillhed, eller gå i naturen, eller trække tarotkort osv. Så ringer vi til Gud og, og beder om vejledning. Det er ikke rigtig intuitionsarbejde. Rigtig intuitionsarbejde er at have en åben linje til, når Gud ringer. Træk vejret. At tage sig selv alvorligt som leder af lys er at styrke sig selv på sin måde, sin evne til at holde energi, og særligt sin evne til at transmutere sine egne følelser. Altså holde flow i følelserne. Fordi Gud ringer aldrig, når det er belejligt. Gud ringer aldrig og siger noget, hvor du tænker, ja, det har jeg også tænkt på de sidste 3 måneder. Gud ringer aldrig og beder dig om at lave noget, du har lavet 12 gange før. Træk vejret. Og ligesom at jeg bad os alle sammen om at se i starten, hvad for et sted dukker jeg op fra i mig selv til sådan noget her, eller til alt muligt andet, jeg siger, jeg prioriterer i mit liv. Hvad for et sted dukker jeg op fra? Så vil jeg også gerne have os alle sammen til at mærke inde i os selv, hvor meget plads giver jeg den her telefon til at ringe. Der er nemlig kun netforbindelse, når du er forbundet til dit Gud selv. Når du har gang i en indre krig, eller du er totalt trigget, eller du er i gang med at tale dig selv helt ned under gulvbrædderne, eller du er skidesur, eller du er i din følelsesvold, det er aldrig der, du har fået en inspiration fra Gud, vel? Så Guds telefon har kun netdækning i det felt, hvor du er knappet ind i dit Gud selv, i det felt, hvor du er knappet ind i din sjæl, i det felt, hvor du virkelig anerkender helt ind i knoglerne, at du er så meget mere, end hvad du kan tænke dig til, end hvad nogen af os skal tænke os til, at du er så meget mere end din fysiske krop. Og i virkeligheden også i det felt, hvor du er villig til at være i tillid. Så ved jeg godt, at man kan tage manifestationskurser, hvor man kan lære at lave et kvantespring. Ikke? Så det eneste kvantespring, leder og lys skal lave, det er dem, vi kan lave, når vi er villige til at bringe os selv til et sted, hvor at vi faktisk kan svare den her telefon, når den ringer, og vi har øh, evnerne til at bringe det, der kommer til udfoldelse. Og med evnerne, så mener jeg primært, at vi har evnen til at holde os selv i ubehagelige følelser. Menneskers manglende evne til at holde sig selv i ubehagelige følelser er den største stopklods, der er for lys på den her jord. Jeg har hørt mig sige det her før.
Når I siger, jeg har ikke flow i mit kærlighedsliv, jeg har ikke flow i min forretning, jeg har ikke flow i min økonomi. Flow kan ikke stoppe andre steder end i vores følelsesregister. Det sted, vi er nået til med os selv, er det sted, vi er villige, altså er en indikation på graden af ubehag, vi er villige til at holde os selv igennem. Så jeg er nået hertil, for alt ud over her gør mig bange i en grad, jeg ikke kan håndtere. Alt ud over her får mig til at tvivle i en grad, jeg ikke kan håndtere. Alt ud over her gør mig usikker i en grad, jeg ikke er villig til at håndtere. Vi har nogle andre historier om det, men det er det, der sker. At trække vejret. Værsgo. Jeg sad i stillhed på min 50-års fødselsdag og besvarede et opkald fra Gud indeni. Og det er derfor, vi alle sammen sidder her. Hej Karoline, var det dejligt at se dig. Det er også dejligt at se jer andre. Jeg kan godt lide, jeg kan godt lide at omgive mig med reminder om magi. Fordi det kan jo være nødvendigt. Og en af mine yndlingsting i den her tid er den her fantastiske ananas, som jeg fik af Christian, min mand, i julegave. Og det der er med en ananas, det er, at en ananas er 18 måneder om at gro og blive moden. Så i 17 måneder og 3 uger, der ligner den lort. Den er hård, og den er utilnærmelig, og den ligner, at den aldrig nogensinde bliver til noget. Aldrig nogensinde bliver til noget. Og lige pludselig, i løbet af 0,5, så er der en moden ananas. Og hvor ville det være ærgerligt, hvis vi efter 3 måneder kiggede på den og sagde, du bliver sgu aldrig til noget. Du er lige så stenhård, som du var for en måned siden. Jeg dropper bare at vente på dig. Jeg dropper bare at give dig vand. Så det vi er kommet for at bidrage med til den her verden, kræver, at vi knappede ind i vores Gud selv. Det kræver også, at vi knappede ind i vores Gud selv længe nok til at kunne tage telefonen, når Gud ringer. Det kræver, at vi kan holde os selv i det ubehag, der kommer med det. Og så kræver det en hel masse andre ting, når jeg kigger ind i vores menneskelige aspekter. Noget af det, vi har arbejdet med de sidste 3 måneder i House of Queens, har jeg kaldt Walking on Fire. Fordi det der med at lede sig selv for det her sted, det kan godt føles som at gå på ild. Og en af de mest klistrede ting, jeg har bragt op i House of Queens, er øhm, at se ærligt på alle de steder, vi ikke er selvbærende. Alle de steder, vi ikke er selvbærende. For alle de steder, vi ikke er selvbærende, er vi medafhængige. Så alle de steder, at jeg ikke kan opretholde et liv uden en mand.
fordi det kan bare slet ikke lade sig gøre økonomisk eller på nogen andre måder. Jeg vil dø af ensomhed, og jeg vil ikke få noget at spise osv. Alle de steder, jeg har det sådan, er jeg afhængig af Christian. Alle de steder, jeg har brug for jer til at validere mig. Alle de steder, jeg har brug for jer til at vise mig, hvad jeg kan. Alle de steder, jeg er ikke selvbærende i mit eget virke. Alle de steder er jeg medafhængig. Og nu er det bare desværre sådan, at den menneskelige tilværelse for rigtig mange mennesker, særligt mennesker af lys, særligt empatiske mennesker, særligt mennesker, som er åbne for energi. Den menneskelige virkelighed er tit en stor fucking gang med afhængig klister. Og det er helt ned til, når man, ej, jeg vil bare gerne give det væk gratis, jeg vil bare gerne hjælpe, og jeg ved godt, jeg også burde passe bedre på min egen energi, men jeg vil bare, altså, jeg kan bare se, hvordan jeg kan hjælpe her og her og her og her. Og ja, og hvor stor en del af dig er afhængig af den validering, du får, når du gør det. Hvor stor en del af dig henter din berettigelse til at gå på den her jord i lyset, der skinner tilbage fra alle de mennesker, som du øh, går og tør røv på, så de ikke behøver at forholde sig til deres eget liv selv. Som jeg har hørt mig selv sige i House of Queens på et tidspunkt, I betaler for at være her hos mig, for ligesom at udvide jeres bevidsthed, for at bære jer selv fra bevidsthed, for at bære jer selv for et andet sted end offer. Mens I fucking bruger al jeres energi på at gå og pisse rundt og tørre andre mennesker i røven, så de ikke behøver at gøre det samme. Så de ikke behøver at rejse sig i bevidsthed, så de ikke behøver at dele med deres eget shit. Så de ikke behøver at komme ud af deres egen fucking offerroller. Vi kan også være afhængige af tankemønstre, der fjerner os fra vores Gud selv. Det er også steder, vi ikke er selvbærende. For eksempel er der sindssygt mange af jer, der elsker at tænke, jeg passer ikke ind. Jeg passer ikke ind. Tak fordi du er her, selvom du ikke passer ind. Hvor mange gange har du kigget på noget, du godt kunne tænke dig at deltage i, og bare tænkt nej, fordi jeg passer ikke ind? Jeg passer ikke ind er ikke en refleksion, der opstår fra vores Gud selv. Jeg passer ikke ind er ikke en refleksion, der opstår, når vi er knappet ind i vores sjæl, og når vi er knappet ind i det, vi i virkeligheden er. Jeg passer ikke ind er opstået i et mudderhul. Så hvis du har, jeg passer ikke ind nogen steder i dit liv, så kan du være helt sikker på, så bare sig tak, fordi jeg får vist, at jeg er klikket helt ud af mit Gud selv. Fordi der er der ikke nogen, der ikke passer ind, fordi det med at passe ind eller ikke passe ind, er slet ikke en samtale. Det er slet ikke relevant. Så når vi er afhængige af at identificere os med tanken om, at vi ikke passer ind, så isolerer vi os på alle mulige måder. Ubevidst kommer vi til at isolere os. En anden afart af det er, at jeg er så selvbærende. Jeg har så nok i mig selv. Jeg har så mange healeruddannelser. Jeg har så mange evner. Jeg har så meget inde i mig selv, at jeg ikke har brug for noget.
Hvis du har det sådan, så mærk, om det er sandheden, eller om det er en forsvarsmekanisme. Og træk vejret. Jeg ser os gå sammen på andre måder, end vi har gået sammen før. Jeg skal være den første til at indrømme, at jeg har isoleret mig fra alt muligt, fordi at jeg blev røvtræt af at gå til kvindecirkler, som altså var 12 offerroller, der sad og gav hinanden ret rundt om et bål. Jeg savnede ligesom, at der blev spændt det her bevidsthedsnet ud, at der blev spændt livliner ud til et højere felt, vi kunne se fra. At der ligesom var en prisme af den natur, som vi kunne se ind i de her steder fra. Så vi alle sammen vil villige til at give slip på alt, hvad vi alle sammen har af nederen oplevelser om alt muligt, som ikke er det. Alt det, vi har siddet i, som ikke var nærende, men som stadigvæk får lov til at spænde ben for, at vi finder det, der rent faktisk er. Fordi vi har lavet en konklusion om, at jeg kan selv, og jeg passer alligevel ikke ind og trække vejret. Der er jo sindssygt mange bevidsthedsformer hele tiden tilgængelige omkring os. De dufter ikke alle sammen af roser. De er her ikke alle sammen for at sprede lys på den her jord. Så de bevidsthedsformer, der er, de bevidsthedsfelter, der er, som er mere lavfrekvente, og som ikke er interesseret i, at alle verdens lysbærere rejser sig op samtidig og begynder at bære lys frem. De bevidsthedsformer, de fucking elsker. De fucking elsker, at folk sidder derhjemme isoleret og tænker, at de ikke passer ind. Fordi så er vi ligesom under kontrol. Det er lidt ligesom at tage en lyskæde med en masse lamper på og skille lamperne fra hinanden. Og så ligger der en masse lamper, men de kan ikke lyse selv. De kan ikke lyse selv på samme måde, som de kan lyse, når de bliver forbundet i det her net af lys. Så kan jeg se, når jeg kigger ud på os, at vi taler tit om Matrix som sådan, de mere sådan begrænsede strukturelle ting, som vi kan komme til at mase os ind i sådan 3D-virkelighed. Så vi taler sådan om at være inden og uden for Matrix, og prøve at komme ud af Matrix. Og det jeg ser, når jeg ser ud i den spirituelle verden, så ser jeg tusind slags Matrix. Tusind slags Matrix. Så er man spirituel på den her måde, eller på den her måde, eller på den her måde, som også er kommet af en overlevelsesmekanisme, som er kommet af, at man rent faktisk ikke kan holde ud at være i den her verden. Altså, derfra hvor jeg ser, så har vi en opgave, og det er at forbinde os til vores Gud selv, og stille os åbne for at modtage telefonen, når den ringer. Og de menneskelige muskler, vi skal træne, det er vores evne til at holde os selv i svære følelser. Det er vores evne i at blive tillid. Den helt sådan grundlæggende tillid at være i, det er der en mening med, at jeg har fået det her liv? Tror jeg på, at der er en dybere mening med, at jeg har fået det her liv?
tror jeg på, at der er en dybere mening med, at jeg sidder lige her med i kød og blod og fedt og flæsk og knogler i 2025? Eller tror jeg, at Gud var på speed, og at det hele er en misforståelse? Altså, tror jeg, der er en mening med, at jeg er her? Og hvis jeg tror, der er en mening med, at jeg er her, er jeg så fucking villig til at træde i lederskab for at være den mening. For at give den mening krop. Og det lyder skidesmukt, og det er det ikke. Det er pisse hårdt. Men det er det hele værd, fordi det er jo smukt. Den smukkeste følelse, jeg har i mit liv, det er, når jeg laver lige nøjagtigt det her, med en følelse af, at alt, hvad den her telefon fra Gud gerne vil have mig til at høre, det er rent faktisk det, jeg lever. Det er det, jeg rækker frem. Jeg ser rigtig meget. Jeg bliver ved med at få den her, altså 2025 er for mig et år, hvor vi gror et nyt menneske. Øhm, Og den her bevidsthed startede faktisk i min Trailblazer Mastermind, hvor at en af deltagerne siger, men mit menneske har brug for at forstå det. Mit menneske har brug for den her tryghed. Mit menneske har brug, og der skete noget med hele hendes energi, hver gang hun sagde mit menneske. Og så begyndte jeg sådan at sidde og se på, at oh my god, det der vi kalder vores menneske, er den løgn, vi afslører sidst. Fordi at hvem stiller spørgsmål ved, at vi har et menneske? Altså, vi kan bare gå hen og kigge i spejlet, så kan vi jo se, at der er et menneske. Men i energien og i frekvensen kunne jeg se, at det, hun relaterede til som sit menneske, lå lysår tilbage fra der, hvor hun rent faktisk var nået til. Så hendes selvbillede, hendes identifikation var stadigvæk ankret i noget fra vikingetiden. Så hun sad der som et menneske, som det menneske, hun viste mig der, kunne ikke, altså det menneske, hun viste mig der, blev handlingslammet, når der ikke var en fuldstændig logisk mental forståelse af, hvad det var, hun skulle. Hendes menneske blev også handlingslammet ved tanken om, hvad andre måtte tænke, hvis hun bevægede sig for meget ud for rammen. Hendes menneske var faktisk også skide bange for al den indstrømning, hun mærkede fra Gud. Så vi vendte den ligesom om og aftalte, at i stedet for at give det her menneske en sut alle de steder, at det du kalder dit menneske har brug for det. Hvad så med, at din næste opgave er at gro et nyt menneske? At gro et nyt menneske betyder hos mig at se på, okay, her hvor jeg står, 11. januar 2025, hvis jeg skal bringe mit lys mere frem på jorden, hvis jeg skal være en endnu større kanal for det, der gerne vil tilvejebringes igennem mig, hvad for nogle muskler skal mit menneske så have, som det ikke har i dag? Hvad for nogle muskler skal mit menneske styrkes, som det allerede har i dag, men som skal styrkes? Hvad for nogle valg skal mit menneske tage, som jeg måske siger, jeg har valgt, men som jeg bare ikke har lagt min kraft bag? Jeg siger, jeg har valgt det fra et sted, der ikke er bakket op af min kraft.
Og det er endnu en ting, jeg ser, når folk siger til mig, jeg skal bare skabe noget mere power ind i mig selv. Jeg har brug for at akkumulere noget mere power ind i mig selv. Så har jeg det sådan, vi har altid den samme mængde personlig kraft til rådighed. Spørgsmålet er, hvad vi bruger den til at bakke op omkring. Så hvis du forestiller din personlige power som sådan en generator, du kan stille bag forskellige ting, og det du stiller den bag får ligesom mere energi, det er klart, det er din personlige power. Så stiller du den bag ved din rejse med at være mere modig, med at være i tillid, med at tro på dig selv, med at holde dig selv i svære følelser? Er det det, du stiller din kraft bag? Eller stiller du din kraft bag din frygt? Og kanaliserer al din kraft ind i din frygt og ind i din tvivl? Så man kan sige noget af det, jeg ser, at det menneske, vi skal gro, en af de allervigtigste kvaliteter at kultivere i det menneske, vi skal gro, er skældende evne. Prøv at forestille dig at have sådan et blik ind på, måske et dagligt blik ind på, hvor har jeg placeret generatoren med power hen i dag? Hvad står den og bakker op omkring i dag? Hvad står den og føder energi ind i dag? Det sted, der har den adgang til skældende evne, er det eneste sted, som vi kan skabe fremdrift i vores liv fra bevidsthed og fra Gud. Fordi når vi ikke er der, så er vi i gang med at interagere i hele det shit show, der foregår omkring os, og det gør der. Der foregår lort hver dag i alles liv. Der er ting, der er svære for alle, der er ting, der er lette for alle, der er ting, der er sorgfyldte for alle. Og det, der gør 100% af forskellen på mm, på det felt, der bliver til rådighed at navigere livet fra, også i det, der er svært, er, hvor meget vi formår at være forbundet til kilden, samtidig med, at vi navigerer det, der er svært. Hvor meget vi formår at vide, at vi er kilden, samtidig med, at vi navigerer det, der er svært. Hvor meget vi kan se os selv, hvor meget vi kan betragte os selv også fra det sted, og trække vejret. Noget af det, der er farligst ved at være afhængig af, at andre skal vise en, hvad man kan, det er, at de telefonkabler, der ligesom kunne danne det smukkeste frekvensfelt for, når Guds telefon ringer, til at modtage det, er ikke hjemme, fordi de er knappet ind i ryggen på alle mulige andre mennesker, alle mulige andre situationer. Vores opmærksomhed er ude i alle andre. Og så er der et til problem ved at vente på, at andre fortæller en, øhm, hvad vi kan.
rigtig meget af mit arbejde, når jeg kigger på det i energien, så ligner det, at jeg rækker en bid frem. Jeg har talt om det før herinde, tror jeg. Jeg rækker toppen af et isbjerg frem. Jeg rækker en bid frem af noget, som skaber transformation. Og nogle gange hiver mennesker det helt ind og er klar, og vi har også kendt hinanden i andre liv, og de står lige et sted, hvor de er klar til det. Og andre steder, så tager de 2%. Og så kan jeg se i energien, at der er noget her til flere år, og der er så meget mere, end jeg kan sige med ord, og at der er så meget mere, end de kan forstå. Men hvis jeg bad om deres feedback, og så gav de mig den oplevelse, de har lige nu med den her lille procentdel, som de er begyndt ligesom at tygge sig igennem, så vil jeg få en opfattelse af, at jeg kunne 2% af det, jeg kan. Jeg har adgang til 2% af det, jeg kan. I House of Queens taler jo meget om kroner og så videre, og hvad hedder det, og det jeg har sagt til os derinde flere gange, og som jeg også siger til mig selv i mit eget liv, det er alle de steder, vi stadigvæk venter på, at nogle andre giver os kronen på. Alle de steder er det dem, der leder vores liv. Alle de steder, vi er gået med en trigger, som vi jo gør. I al den tid, der går, mens vi er i triggeren, til vi kommer tilbage til vores Gud selv, er det triggeren, der leder vores liv. Alle de steder, vi går i offer. I al den tid, vi er gået i offer, om det er 10 minutter eller om det er 10 år, så er det offeret, der leder vores liv. Der er brug for, at mennesker træder i lederskab for det lys, de er. Ikke for sådan en gammel, forstokket, mandsdomineret forståelse af, hvad det vil hvad det vil sige, og hvad hedder det, at træde i lederskab. Men kan I se det vigtige lederskab, der er i at opdage alle de steder, vi venter på, at nogle andre giver os kronen på? Jer, der har børn, kan rigtig tydeligt mærke det i jeres forældreskab. Det er nærmest en sygdom hos alle forældre, inklusiv mig selv. Det er mine børn, der skal vise mig, at jeg er en god mor. Det er mine børn, der skal bekræfte mig i, at jeg er en god mor. Hvor fuck er min egen viden om, hvor god en mor jeg er. Også selvom, at jeg gør ting, der er ikke er elegante, fordi jeg er et menneske. Så hvis vi gerne vil gøre den forskel, hvis du mærker, at du har noget på hjerte, som skal ud i den her verden, så bliver du nødt til at give dig selv kronen på indenfra. Så bliver du nødt til at sige, det er det her, jeg vælger. Det er mig, der er den. I 2 sekunder. Sådan. Jeg skal bare lige sikre mig, at internettet ikke. Og, altså det, der gør mig allermest, det, der berører mig allermest følelsesmæssigt, når jeg kigger på mennesker, som
som bruger deres liv på at hjælpe andre. Altså det lyder jo rigtig nobelt og rigtig pænt. Men som bruger deres liv på at gøre lidt her og lidt her og lidt her og lidt her, og aldrig nogensinde når til at åbne for det, som de i virkeligheden er, og det, der i virkeligheden var tænkt, at der skulle åbnes for igennem dem, som vil være så kæmpe meget større en gave til verden, end de der ildebrande, vi kan rende og prøve at slukke ud i andre menneskers liv. Og trække vejret. Jeg elsker de pauser, hvor du mærker ind. Det er mega inspirerende. Det er jeg rigtig glad for. Fordi, ved I hvad? Hvis jeg nu havde bestemt mig for, hvad jeg ville sige i dag, så ville jeg tale fra et andet sted, end det jeg gør. Så den sidste, der ved, hvad jeg nogensinde siger, det er mig selv. Og det mit menneske har skulle træne for at kunne gøre det, er at kunne holde mig selv i det ubehag. Fordi jeg har også et kontrolgen, ligesom alle andre mennesker har. Jeg vil da gerne føle, at jeg har styr på det. Jeg vil da gerne føle, at jeg har overblik. Jeg vil da gerne føle, at okay, det her, det giver mening. Det her. Men når jeg tænder skærmen her, så forbinder jeg mig til et større sted, som har noget på hjerte, som jeg kan være kanal for og åbne munden for. Og hver gang jeg kan mærke, at nu har jeg sagt, nu har jeg ligesom givet den strøm, der kom der ord, så giver jeg plads til, at den næste kan opstå. Og nu vil jeg gerne sige noget om House of Queens. Og jeg vil gerne både sige noget om House of Queens, fordi at House of Queens åbner for, at nye kan træde ind 1. februar. Men jeg vil også gerne sige noget om House of Queens som et billede på, hvordan at jeg har omsat, eller jeg har skabt en scene for mig selv, hvor der er plads til, at jeg hele tiden kan omsætte det, der kommer fra Gud, til noget, jeg leverer. At jeg har skabt en scene for mig selv, hvor jeg bliver hjemme i det, der er sandt for mig, og ikke går i, hvad vil mine kunder have? Hvad vil deres ego have? Hvordan kan jeg stille dem tilfreds? Og det er også en af de ting, jeg ser, særligt når jeg ser på os, som også gerne vil gøre vores adgang til lys til et virke. Man kan sagtens være den vildeste leder af lys, uden at have et virke. Men der er også rigtig mange, der gerne vil have et virke, eller som har et virke. Og hvis det virke skal være en ægte kanal for Gud, og ikke bare være det på papiret, så bliver vi nødt til at skabe en scene for os selv, der giver plads til det. Og vi bliver nødt, og det vores menneskelige muskler skal træne, det er hver gang vi går over i, hvad vi tror folk gerne vil have. Hvad vi tror folk kan høre. Hvor meget vi tror folk vil betale. Hvor lang tid vi tror folk vil committe sig til.
Vil de nu synes, det her er nok? Vil de nu synes, det her er for meget? Vil de nu synes, det her er for teoretisk? Vil de nu synes, det her det er for loose? Vi kan ikke være der og være hjemme i vores gudskanal samtidig. Så jo længere tid, at vi er ude i de her overvejelser, på en måde, hvor vi ligesom forlader det andet, jo mere fortynder vi det, vi er. Jo mere fortynder vi vores scene, jo mere, jo mindre energi får vi faktisk også alle de rigtige steder ind i os på at lave det, som vi gerne vil lave. Jeg har haft sindssygt mange behandlere i mit felt, som laver behandlinger, og som laver sessioner, og de hader det. De siger ikke, de hader det, men jeg kan se deres energi. Jeg kan mærke på dem, at de hader det. Og de hader det, fordi de har taget ansvar for dem, der kommer. Det er røvtungt at tage ansvar for dem, der kommer. Hvis du er her for os at sprede dit lys gennem et virke, så er der et virke, der venter på, at du etablerer det, som ingen andre kan fylde ud. Fordi ingen andre har den duft, den smag, den signatur ind i det. Ingen andre bærer lige nøjagtigt de koder, du har med. Hvis du kigger på virke og tænker, ej, det er der så mange, der laver i forvejen, så er du helt sikkert 100% knappet ud af dit Gud selv, og begyndt at identificere dig med et produkt eller en behandling. Så nu fortæller jeg, hvordan jeg har skabt House of Queens, og prøv igen at være åben for alt, hvad der kan ligge til dig af gaver i den transmission, der kommer her. Så mit udgangspunkt var, at jeg ville være 100% tro mod den telefon, der ringer. Og som jeg kender mig selv, så har jeg rigtig meget lavet noget, måske højst i 2 måneder. Når jeg kigger rundt på andre, for jeg er også med i en international mastermind, jeg har en international mentor, så når min mentor fortæller, hvad for nogle af hendes aktiviteter, der kommer til april og til maj og til september og til oktober og til december, så sidder jeg bare, jeg får nærmest et angstanfald indeni. Og det passer til hende og hendes natur, den måde hun er på. Men det passer ikke til mig at sige til jer, hvad der kommer til september. For jeg føler, at jeg knipper min sjæl, hvis jeg skal sige til jer, hvad der kommer til september. Så de menneskelige muskler, jeg har trænet, det er at holde space for, at selvfølgelig er der en del af mig som forretningskvinde, og som en, der også skal have overblik over noget økonomi, og en, som også har nogle ansatte nu, og en, som også har en stor gård ved Vesterhavet, der koster en masse penge at drive. Har selvfølgelig også et ønske om at vide, hvordan økonomien kommer til at se ud. Så nogle af de menneskelige muskler, jeg har trænet, er at holde mig selv i den uvished. Til gengæld har jeg også trænet min evne til virkelig at være i tillid for, at det jeg så skaber for det sted, jeg kan skabe, fordi jeg har gjort plads. Fordi jeg ikke har tapetseret mit år med de kurser, jeg kunne tænke mig til, eller de kurser, som jeg kunne tænke mig, at I godt kunne tænke jer. Og dermed ligesom fyldt op med alt muligt, som ikke var diamanten af det, jeg kan levere. Det har været nogle menneskelige muskler, som jeg ligesom har været nødt til at træne. Så jeg vidste med mig selv, jeg har brug for frihed til at kunne levere fra min gudskanal, hvad der kommer igennem til os, uden at have lovet, vi skal tale om det her, det her, det her, og det du får ud af det, det her, det her, det her. Så jer, der har bedt om en beskrivelse af House of Queens, vil se, at
Der er ikke nogen overskrifter, der er ikke nogen løfter om noget som helst. Til gengæld kan man kun træde ind for et år, som er relateret til, at det her space, som jeg, det kan godt være, at man ser mig 5, 6, 7 timer om måneden derinde, men alle mine dage er dedikeret til at stille mig til rådighed for, hvad der skal igennem her. Og nogle gange også alle mine nætter. Det skal være for mennesker, der er dedikeret til at gå den her vej, og som godt ved, at det er ikke noget, man lærer på et forløb på 3 uger. Og det er heller ikke et kursus. Altså, House of Queens er ikke et forløb. House of Queens er en frekvens. House of Queens er det her net af lys. Og House of Queens er min scene til at transmittere, og også til at mødes i rum som det her, og tale ind i de ting, alle de menneskelige ting, der også kan være, som jeg også har bragt op i de her cirkler, og som jeg simpelthen er så taknemmelig for. Øhm, så man kan sige, det vi laver der, det er, at vi ser på det igennem den prisme, som House of Queens er. Og jeg kan ikke beskrive på en salgsside, hvad det skaber. Øhm, og det er heller ikke interesseret i at prøve på. Og jeg tror ikke, man kan ikke læse sig til, om det er noget for en. Man kan heller ikke tænke sig til det. Det er sådan lidt uden for referencerammen, og det, der åbner sig nu, er uden for min egen referenceramme også. Så man kan sige, House of Queens er for mennesker, der kan mærke et andet sted i hovedet, at det her, der er noget til mig her. Der er noget til mig her, som jeg måske først forstår om 8 år omfanget af, hvad egentlig var. Og som også er villig til at lede sig selv derhen. Selvom at der ikke er nogen tudekiks at give sit ego eller sit kontrolcenter i hjernen. Så har jeg sådan en kæmpe... Altså jo mere jeg laver det her, jo dybere lander det i mig, hvor lidt vi ved. Hvor lidt vi ved. Derfor, jeg kalder ikke mig selv noget. Jeg har ikke nogen titel. Jeg tror på, at jo mere vi formår at komme tilbage til det sted, hvor vi erkender, at vi virkelig ikke ved noget som helst, jo mere af livets mysterie og magi kan åbenbare sig for os. Jeg elsker ananaser, jeg elsker min tryllestav, jeg elsker eventyr, jeg elsker at anskue livet som den magi, det i virkeligheden er. Der er skabt alle mulige værelser inde i det her hus. Der er blandt andet et tårn. Tårnet er sådan en overbliksenergi i huset, som jeg forbinder mig med, når jeg skal sige noget om sådan de store linjer, jeg ser. Og det er også tårnet, som er med i min energi, i den transmission, som jeg laver i dag. Så er der køkkenet, Queen's Kitchen, der har en anden frekvens. Der har sådan en hey, what's cooking frekvens. Så er der the room between rooms, som i virkeligheden er der, vi altid er. Et mellemrum.
og der er et bibliotek, og der er sådan nogle smukke rum. Og så har jeg leget med at lave transmissioner fra den frekvens ind i de forskellige rum. Og så er der en treasure box med en hel masse gaver i. Og alt det er kastet op i luften lige nu. Øhm, Fordi der er også nye ting. Det vil gerne lande på nye måder, kan jeg mærke. Men for mig er det den vildeste legeplads at skabe, at skabe de her rum og gå i samråd med rummets intelligens, inden jeg åbner munden fra det pågældende rum. Det har givet afløb for så mange aspekter inde i mig, som jeg jo er. Så jeg havde brug for et rum med masser af frihed. Jeg havde brug for et rum med et hus med dedikerede mennesker, og at jeg havde brug for et hus, der kunne mange forskellige ting, og hvor der altid ligesom, hvor man bliver overrasket. Og det har jeg skabt på den her måde. Og jeg har sådan en dobbelt stolthed omkring det, fordi udover at jeg er helt vildt stolt af det, der foregår derinde. Altså jeg er helt vildt stolt af den måde, mennesker holder hinanden på. Jeg er stolt af, jeg er stolt af, at mennesker kender jo ikke alle personligt derinde, men jeg kender nok til at vide, at der er mennesker, der ikke er vant til at dele, og ikke er vant til at dele sårbare ting, og som har gået det meste af livet ud fra sådan en energi af, at jeg kan klare mig selv. Altså som om, at det også var noget at være stolt over. Jeg kan klare mig selv. At de er villige til at dele. Altså, der er så fin en sandhedsfrekvens derinde. Øhm, og det er jeg stolt af. Altså, jeg er så stolt af alt det smukke, der sker. Men jeg er også virkelig stolt af, at jeg har skabt en scene, som er levende for mig selv. Jeg har skabt en scene uden at prostituere mig selv, uden at prostituere mine gaver, uden at prostituere min forbindelse til Gud, uden at afkoble den, at nu må det lige vente lidt, for nu har jeg jo lovet det her, og nu har jeg lovet de her resultater, og nu skal det være på den her måde, nu har jeg sagt, det skal være på den her måde, så nu kan det ikke være på andre måder. Og ligegyldigt hvad du laver, så håber jeg, at der er noget i de ting, jeg deler her, som du kan tage med dig. Og dit virke har ikke brug for, at du laver det, folk vil have. Dit virke har brug for, at du laver det, Gud vil have igennem dig. Og verden har brug for, at du træner dit menneske til ikke at gå i frys, når det bliver for mærkeligt, når alt muligt kan opstå. Det sidste aspekt, jeg havde med, da jeg skabte House of Queens, var, at jeg godt ville skabe et space for rigtig mange mennesker, som var tilgængelig for rigtig mange mennesker. Derfor er House of Queens skabt i bevidst underpris. I meget bevidst underpris. I stedet for at gå ind og sige, okay, hvor kan jeg sætte prisen, så det matcher
det, jeg føler, jeg leverer. Hvor kan jeg har tit lavet ting, hvor jeg er gået sådan, taget mig selv lige henover, altså lige til kanten af, jeg er her, det er her, jeg er. Også sådan, også som en æring af det, som jeg er. Som en æring af det, som jeg bidrager med. Der har jeg, da jeg prissat House of Queens, prissat det omvendt. Hvor langt ned kan jeg trække den, uden energien knækker? Altså, hvor langt ned kan jeg trække den, uden at det falder fra hinanden? Og lige nu står House of Queens som en, altså, jeg får hende vist som en meget massiv luftballon, der ligesom langsomt begynder at lette for jorden. Og det, jeg har besluttet mig for, det er, at jeg kommer til at justere prisen en lille smule hele tiden. Hen i retning af, hvad det i virkeligheden er værd. Og det er ikke fordi, det kan ikke gøres op i penge. Det er bare for at sige, at nogle gange kan man jo tænke, at det der, det man får, man ser nogle gange det, man får ud igennem filteret, det man har betalt for det. Og det, du får i House of Queens, kan ikke betales med penge. Og det er prissat lavt, og det kommer til at stige løbende, fordi det er den rigtige bevægelse i det. Så hvis det kalder på dig, og du er nysgerrig på det, så kan du skrive til mig og bede om at se den beskrivelse, jeg har lavet. Det koster 17.800 for et år. Et helt år, har jeg lige lyst til at sige. Og man kan også betale i 12 bidder, så er det 15,55 om måneden. På 1. februar er der to måder at være med i House of Queens. Der er at købe et års adgang til huset til 17.800 eller 15,55 om måneden. Så får man adgang til alt, hvad der ligger i huset faktisk indtil nu. Og man får adgang til selvfølgelig alt, hvad der kommer, som er 5-6 timer om måneden på forskellige måder. Både i sådan nogle her cirkler og i transmissioner fra mig for de forskellige rum, og hvad jeg føler mig kaldet til. Man har også Soul Gym indeni. Det er den ene mulighed. Den anden mulighed er at betale lidt mere. 18,88 om måneden. Og det kan jeg altså ikke huske, det er 21.000 et eller andet for et helt år. Så har man adgang til House of Queens, og så har man også adgang til alt, hvad jeg laver ud over House of Queens online med frit deltagerantal i et helt år. Og så er der et Fountains of Light tilbud lige nu indtil den 28. januar, som går ud på, at hvis du kan mærke, at du skal med, og du indløser din nøgle enten 28. januar til den åbning, der er den 1. februar, så får du den nøgle, som jeg kalder rooftop key, altså så får du nøglen til 1888 til 15,55 om måneden. Det vil sige, at du får adgang til alt i House of Queens, og du får adgang til alt, hvad jeg laver med frit deltagerantal ud over House of Queens til den rene House of Queens pris. Men det tilbud udløber altså 28. januar. Når du henter din nøgle i januar, så betaler du 0 kroner i januar. Og så vælger du ved at 1. februar betale 15,55 om måneden,
Eller ved at betale 17.800 i en betaling, så tror jeg, man sparer sådan noget 800 på et år. Så i januar er det altså 0, øhm, men du har sikret din nøgle, som du får 1. februar, og dit år i huset starter også fra 1. februar. Og så skal jeg bare lige sige, fordi at det er også ret væsentligt, når man træder ind, er der en treasure box med nogle forløb i, som man tager, de er optaget, dem tager man på sin egen tid, men der ligger et forløb, der hedder Money Mirror, som stadigvæk er til salg på min hjemmeside til 2200, som er de ting, jeg ser ind i vores begrænsninger om penge. Så det er 4 transmissioner, der tager dig rundt i dig selv og din egen begrænsning om penge. Så ligger der et forløb, der hedder Selv fra sjæl. Når jeg sidder og taler til dig her og inviterer dig ind i House of Queens, så er jeg i den samme energi inde i mig, som når jeg går tur lige om lidt og forbinder mig til Gud. Som når jeg går tur lige om lidt og forbinder mig til, hvad det næste er, der gerne vil ud igennem mig. Og sådan har det ikke altid været. Det er blevet sådan, fordi jeg er gået ind i de steder i mig selv, der ikke må sælge. Eller som synes, det der med at sælge, det er noget fy skamme. Eller som bare skal sige det rigtig hurtigt, fordi nu, altså alle de steder, der har været noget, der trak energien sammen omkring det at sælge, er gået i clinch med inde i mig selv. Fordi med den mission, jeg har på den her jord, så er det min fucking pligt at sælge. Fordi det, jeg skal, kræver, at der er mange med. Så udover at der ikke er forskel for mig på at sælge og på at være i service for Gud, så kan jeg også se, når jeg kigger på jer, hvor mange af jer, der brænder inde med det, I har. Fordi at det her med at sælge føles som sådan en mur af beton. Men der er ikke nogen mur af beton. Det er bare energi, som selv for sjælforløbet kysser. Selv for sjæl koster sådan noget 1880. Så ligger der ud af angstforløb i Treasure Box, som er alle de ting, jeg har gjort i energien og i praksis og i mine tanker for at tage mig selv ud af angst. Min rejse ind i det her startede med et år i så vild angst, at jeg ikke kunne noget som helst andet end at ligge og glo ind i en væg. Det her ud af angstforløb er den vildeste bouillonterning. Det er 4 transmissioner. Det er den vildeste bouillonterning. At du kan blive ved med at høre dem igen og igen og igen og igen. Prøv at læse nogle af de anmeldelser, der er på det derinde. Og det er bare... Og i virkeligheden for mig er angst, jeg tror mængden af angst i vores liv er udtryk for mængden af os, der er frakoblet vores Gud selv. Der ligger også nogle andre ting ind i den der treasure box. Det jeg vil sige med det er, at det hele kommer med til 0 kroner, når man træder ind i House of Queens. Og det jeg gerne har ville med det, var at invitere ind i den vildeste sådan energi- og overflødighedshorn. Fordi jeg kan.
Så hvis man tager sin lommeregner og regner de her ting sammen, der er med, men så er der lige så meget med, som det koster at træde ind i House of Queens i et helt år og være med til alt det, der kommer. Der er åben kun fra 1. til 10. februar, så 10. februar lukker jeg igen. Og jeg ved ikke, hvornår der bliver åbnet igen. Når jeg mærker det, så åbner jeg igen. Og det her tilbud om 15,55, inklusiv den udvidede åbning, hvor man får alt online med, er til og med 28. januar. Så hvis du træder ind efter 28. januar, så i stedet for at se den her rooftop key til den anden nøgles pris, så vil der være to priser. En på 15,55 og en på 18,88. Det var mit hus. Jeg håber, I kan mærke energien. Øhm, oh my god, jeg har allerede taget et kvarter for meget af jeres tid. Det er jo helt vildt, så hurtigt tiden går. Øhm, nu blev der ikke tid til hænder. Det bliver der på onsdag. Tak for at være med her. Drik vand. Og så håber jeg, at du er blevet vasket med noget, som er et bidrag til dig, og som måske er noget andet, end du troede. Og jeg glæder mig til at se jer på onsdag. På onsdag er der Queen Circle fra 12 til 13:30 på det samme link her. Så der bliver det igen muligt at række hånden op og stille sig foran mig, og det bliver muligt for alle os andre at være med i alle de bølger af energi, som der opstår ud for det epicenter, vi skaber i midten der. Ja, og så ligner det, at der er en sidste cirkel under opsejling, også senere i januar. Øhm, så det kan være, at vi ses et par gange til. Og ved I hvad? Jeg har besluttet mig for at lave en gratis gang Soul Gym i morgen klokken 9. Så jeg har åbnet et kosmisk dansegulv på Zoom, og det er en måde at lade den her strøm fra Gud bevæge vores krop og bevæge sig ind i vores krop. Og jeg er ved at brække mig over mig selv, når jeg skal prøve at forklare det for nogen, som, ja, så har vi et billede af, hvad det vil sige at bevæge sig og gå til yoga, og nogen har et billede af, hvad det vil sige at danse, og de ved, at danse, jamen det er noget for mig, eller det er ikke noget for mig, og så prøv at høre, hvis I er nysgerrige på den her måde at bevæge sig med de her energier på, så kom i morgen tidlig klokken 9 på det her Zoom-link. Så fra 9 til 10 er der Soul Gym. Der bliver ikke noget replay. Replay bliver lagt ind i Soul Gym medlemskabet, så dem, der er med på Soul Gym medlemskabet, de får replay, og der bliver ikke noget replay i Facebook-gruppen. Og det er simpelthen fordi, at jeg kan ikke spille musik og lave replay og lægge det i en Facebook-gruppe. Så Soul Gym medlemskabet kører på sin egen platform, hvor man kan have musik. That's the only reason. Så alle dem, der kan fra 9 til 10 i morgen, er velkomne på det her link. Og alle jer, som er i House of Queens, hvor Soul Gym også er en integreret del, eller jer,
der er på Soul Gym medlemskabet. Man kan være medlem af Soul Gym alene til 222 om måneden. I vil også kunne se det på replay inde på Soul Gym-siden. Men for alle på Fountains of Light, der er det altså en live experience i morgen, søndag fra 9 til 10, hvis jeg har lyst til at være med. Og vi er stadig 100. Det er jo fantastisk. I'm done. Jeg er meget taknemmelig for alt, hvad der sker her, både på linjerne og mellem linjerne. Og jeg håber, vi ses i morgen on the dance floor på Zoom. Tak for i dag.